Hej YouTube, velkommen til vores channels første tutorial. Og tutorialen handler i dag om vores mob elevator, som vi har i video. Det første du gør, det er at du graver 26 blokke ned. Så graver du en lang linje, bare så langt som du vil. De her skilte her og de der stone stairs, det er sådan at vandet det bare rører videre og videre og videre, så du ikke skal til at bygge nedad. I må undskylde hvis de larmer sådan. Det er bare venner. Nå. Hvad hedder det? Så laver du sådan graver 3 hen i sådan 1, 2, 3, 4, 5, 6. I ved hvad jeg mener. Så tager du skilt der og der. Så lader du vandet løbe ned her til skiltet. Og så stone stairs her. Og så bare noget vand flyder derindad. Og de her spawn pads, som de hedder, det vil sige, det her hvor monsterne spawner, de er 8 brede og 16 lange. Så herude så tager du vand indtil den er stoppet her ved nummer 8. Så lader den flyde. Så tager du noget mere vand hertil. Og de kan ikke når de første er hernede, så kan de ikke komme op igen. Det er det samme, når de første er hernede, så kan de ikke komme op igen. Og så vil jeg lige skippe hurtigt, at jeg lige fjerner torches. Okay YouTube. Så er vi vist nok klar til at vise jer selve elevatoren. Når vandet kommer flydende her, så sætter du lige et skilt ved den ene side, sådan at vandet lige kan løbe videre opad her. Så den måde elevatoren er lavet på, det er, du har en 2x2 tube, hvor at den ene side er der et skilt, og så går du over på den anden side diagonalt, der er der også et skilt, så er der bare vand imellem. Det gør du bare hele vejen opad. Det skipper jeg lige. Som I kan se, så virker elevatoren. Okay, jeg holder bare space i bund. Det gør mobsen også som en art. Så kommer du herop, så kan du bare lave sådan en tube her. Hvad hedder det? Det skal jeg lige have fikset, men så laver du det der lava loot system. Så lader du monsterne komme deres ting hernede i, og så kan du bare kollekte dem her. Det var sådan set det. Så vi ses i næste video. Kommenter, thumbs up og subscribe og så videre. Hej hej.